skal I høre fortællingen om Ole. Ole Dargøjde hed han. Han var en yderst velhavende mand, indtil han stiftede bekendtskab med diverse rusmidler. Når jeg drog, så mødte man ham aldrig, for han havde fundet kærlighed i den kolumbianske melsort. Hver fredag knækkede han op i en dyr Bourgogne og begav sig i en besoffen tilstand på et vildfarent eventyr. Han mistede herredømme over sit skamferede korpus, gennempullede den nærmeste puls til døde, hvorefter han retter en søgen på saniteten, opgiver hurtigt og resorberer en halv meter lang bane næseslik og udbryder. Børn skal ikke læse. Børn skal... Snart han mit barn. Mit navn, det er Ole Dargøjde. Jeg er kendt for at være meget gal i byen og for børn. Hvad synes de så om? Der er gode. Jeg håber bare snart, at han k***er mit barn. Jeg elsker at dufte min nakken. Hvad skal man bruge børn til, hvis man ikke kan få lov til at k***? Ja, det er rigtigt, ja. Så vil damser vand, der mager mig selv andre. Jeg kan ikke kontrollere stemmerne. De larmer! De larmer!